VW Polo 6 send en udskift viskermotor. Her viser jeg dig trin for trin, hvordan jeg ved 6N1 ændrer min VW Polo viskermotor. Som du kan se, er viskeren ikke startet med motoren i gang. Først, vi tjekker med et multimeter sikringerne i sikringsboksen. Multimeter er almindeligt anvendt til strømmålinger, men vi kun måle strømmen, eller snarere, om nogen strøm vil strømme gennem sikringerne. For dette, lad håndtaget fra multimeter til den akustiske ikon ved placeringssonderne til den respektive fastgørelse enheden skal billigt. Hvis der ikke er bip, er sikringen sprunget. Kredsløbet diagram af sikringerne er placeret i låget af sikringsboksen. Vi har nu begyndt at kontrollere sikringen ved at holde sonderne på vej og punktere sikringerne. Sikringerne er okay, og vi er nu begyndt i motorrummet at demontere Schweibenwischermotor. Vi først fjerne dækslet af viskerarmene. Nu åbner vi skruerviskerarmene. Til nem demontering anbefaler jeg tråden med rustfjerner bør anvendes. Ved omhyggeligt at ryste armene kan fjernes. Hvis du bruger en hammer, så venligst med ekstrem forsigtighed. Dernæst fjerner vi panelet ved først at fjerne stikket. Nu fjerner vi med forsigtighed klippene under tætningslæben. Og nu ser vi viskermotor med komplet viskermekanisme. Hele enheden er fastgjort med 3 skruer, som vi vil nu åbne. Vi har nu udskiftet hele enheden. Forsigtig. Træk venligst den gamle enhed ud meget omhyggeligt, fordi ledningen stadig er forbundet til bunden. Nu træk stikket. Vi har nu opbygget den nye enhed i omvendt rækkefølge igen. Jeg håber, jeg kan hjælpe dig. Du bedes have et kig på mine andre videoer. Disclaimer: med hensyn til nøjagtigheden og fuldstændigheden, jeg påtager os intet ansvar.
Dette er vist i videoen. Operationer kan indeholde fejl og bør kun udføres af kvalificerede teknikere. Vær er ansvarlig for dig selv og dine handlinger. Indtil næste gang. Farvel.